Hej kære du. Er du der lige nu, hvor du har sådan en følelse af, at du ikke rigtig ved, hvad det næste skridt er? Eller du føler, at du bliver nødt til at gøre noget. Du er i frygt eller utålmodighed. Eller har en følelse af magtesløshed. Det kan være modstand mod et eller andet eller en person. Altså hvor du har en eller anden følelse, som ikke føles særlig rar, og som du ikke helt ved, hvad du skal gøre ved. Så vid, at der er altid en vej igennem. Og prøv at lukke øjnene lige nu. Bare at give dig selv ro til at være sammen med dig. Bare lige et øjeblik i løbet af dagen her. Lige nu. Prøv at lukke øjnene der, hvor du er. Og bare træk vejret dybt ind nogle gange, og lige sid og vær dig. Sæt dig godt til rette. Træk vejret dybt ned i maven. Og mærk, hvordan roen spreder sig ud. Gør dig modtagelig for at være sammen med dig. Lige nu er du sammen med dig. Og det er det aller vigtigste i hele verden. Det er dig. Du er din allervigtigste prioritet. Og specielt nu, hvor du mærker en følelse, som ikke føles som om den er særlig rar inde i dig. Lige nu er det rigtig vigtigt, at du giver dig selv omsorg. At du mærker, hvad er det for en følelse? Hvor er den henne i min krop? Hvor mærker jeg den? Eventuelt læg hænderne der, hvor du mærker følelsen. Send den kærlighed og sig, wow, tak fordi du er her lige nu. Tak fordi du gør mig opmærksom på, at der er noget, jeg skal lære at elske inde i mig. Og selvom det kan synes mærkeligt at skulle elske noget, som måske du synes en anden har gjort, som gør, at du føler, som du gør, så vid, at ingen andre kan sætte følelser i gang hos dig, medmindre de bor i dig og skal tages af. Andre er blot katalysatorer her i livet. Alle de følelser, du mærker, det er dig, og de er opstået på et eller andet tidspunkt i livet, hvor de er blevet afvist. De måtte ikke være der. Af en eller anden grund er de blevet afvist inde i dig. Ikke af dig som sådan, men af omstændigheder, som har gjort, at du har været nødt til at lukke af og passe på dig. Så den her følelse, der kommer nu, den har brug for at blive set, hørt og mærket. Giv den kærlighed lys lige nu. Sig til din følelse, jeg ser dig. Jeg mærker dig. Jeg hører dig. Velkommen. Velkommen her. Du er jo en del af mig, og jeg elsker dig. Og jeg ved godt, at jeg ikke har givet dig lys og kærlighed. Jeg ved godt, at jeg ikke har givet dig plads. Men det gør jeg nu. Lige nu giver jeg dig al den plads, du har brug for. Så kære følelse, hvad er det, du gerne vil fortælle mig lige nu? Kommer der ikke noget svar? Fred være med det. Så kan det være, at det kommer senere. Det, der er allervigtigst lige nu, det er, at du er sammen med den følelse inde i dig, som virkelig trænger til omsorgen, ganske som et lille barn, der trænger til at blive set, hørt og mærket. For det er dit lille indre barn.
der trænger til at blive set, hørt og mærket. Og bliver du ked af det, så giv tårerne løs, fordi det er frigivelse. Det er en form for glæde over at blive set og hørt og mærket. Accepter det, rum det, giv kærlighed. Denne følelse er så vigtig at være sammen med, så du kan komme videre mod det, du drømmer om her i livet. Vi er nødt til at tage os af hele os, før at vi kan komme til at frigive den energi, der ligesom er bundet i et eller andet, vi ikke vil se eller være sammen med. Så vær sammen med dig, indtil den her følelse slipper. Og det kan godt være, at den ikke slipper lige mens at jeg taler her. Men så gå selv videre med øvelsen bagefter. Det er så vigtigt et skridt, at vi bliver bevidste om, hvad det er, vores følelser fortæller os, så vi kan slippe det. Og så vi kan slippe energien, der er bundet i, at vi ikke har villet se noget inde i os. For vi alle mennesker har alle følelser. Det har vi alle sammen. De kommer bare ud på forskellige tidspunkter. Og vid, at alt er i orden på den rejse, du er på. Rom bliver ikke bygget på en dag. Din drøm bliver ikke bygget på en dag. Og du bliver absolut ikke bare helt på en dag. Brug det her som katalysator på at sige tak for alle de følelser, der opstår. Gode som mindre gode i forhold til den mening, du tillægger det, i forhold til det, du har lært, du skal tillægge de følelser, der opstår. Fordi i bund og grund er alle følelser neutrale. De er bare vejvisere. Vi har lært at give det den mening, det skal have, om det er godt eller skidt, om det er positivt eller negativt. Og det kan du vælge at lave om. Du kan vælge at sige, at du simpelthen er neutral i forhold til dine følelser. Og at du tillægger det den værdi, som du mener, det skal have. Prøv at mærke, hvordan du har det lige nu. Og vid, alt er okay. Du er okay. Alt går, som det skal. Og vi er ikke nødt til noget, men det er sådan et brugt udtryk. Men det, der er vigtigt, det er at tage os af hele os, med alt, hvad der foregår. Og alt ejer vi selv. Der er ingen andre, der er skyld i noget omkring os. Vi reagerer ud fra, hvem vi har lært at være, hvad vi har været i af mønstre og følelser igennem hele vores liv. Så husk det at tage ansvaret hjem og vid, at hvis du møder nogen på din vej, som er katalysatorer, sig tak. Tak for gaven. Det er en gave. For du får jo hjælp til at løsne op for noget. Du får jo hjælp til at blive bevidst om endnu mere omkring, hvordan du kan lave et flow ind i dig ved hjælp af, at du bliver sat i forbindelse med nogle følelser, som rigtig gerne vil ses og høres og mærkes. Så vid, at du er på rette vej. Lige nu. Vid, at alt stadigvæk er muligt for dig. Gå med din drøm. Se den for dig lige nu. Hvad er det, du drømmer om? Og har følelsen stadigvæk fat i dig? Fred være med det. Fred være med det. Og med den. Men kom tilbage til dit hvorfor. Hvorfor er det, at du ønsker en forandring? Kom tilbage i følelsen omkring, wow, hvad er det, jeg vil? Hvad er det, jeg ønsker af mit liv? Hvad er det, jeg ønsker at opnå? Og
Og den her forandring er mulig. Du er nemlig på vej ved at tage dig af dine følelser, som ellers vil blive ved med at stoppe dig. Kærligheden er nøglen til alt, og lige nu er din kærlighed til dig det allervigtigste, du overhovedet kan prioritere i hele verden. Prøv at mærke, hvem du er lige nu. Wow, sikke en fantastisk måde, du kan gøre alt på. Prøv at mærke efter, hvor vidunderligt det er, at du rent faktisk kan være med til at styre alt i dit liv. Ved at være bevidst om, hvem du er. Ved at tage dig af dig og prioritere dig. Rigtig god fornøjelse. Sid eventuelt lidt endnu. Og ellers bare lige sid og mærk dig selv. Og sig, jeg er god nok. Jeg kan, hvad jeg vil. Alt er, som det skal være. Alt er fuldstændig, som det skal være i mit liv lige nu. Hvert minut udfolder sig fuldstændig, som det skal. Jeg er tryg. Jeg er tillidsfuld. Og jeg ved, at alt kan udvikle sig på magisk vis. Og slutteligt kan du bede universet om hjælp. Bed at sige til universet, vis mig på magiske vis, hvordan min dag kan udvikle sig med mirakler. Vis mig, hvordan min dag kan udvikle sig